Jeg svarer på to spørgsmål, og jeg har lavet en storytime i samme video. Så velkommen til. I den her video her, skal vi snakke lidt om nogle forskellige ting. Og ja, jeg sendte live i går. Og den kom op og varede de der 13 minutter og 22 sekunder. Og det er jo ret meget, når man ikke rigtig har noget at snakke om. Med den her video her, så har jeg fået tre spørgsmål. Rettere sagt, jeg har fået to spørgsmål og en ting, jeg kan lave på min kanal. Men jeg vil godt svare på de her to spørgsmål her. Og det ene spørgsmål lyder sådan her. Hvad kan du godt lide at lave i din hverdag, fritid? Og ingen af det her bip kom rundt i landet. Jamen, så giver jeg automotionsboksning. Det gør jeg ikke mere, fordi at det her bip er kommet rundt, så vi ikke må nævne på sociale medier, der fatter egentlig ikke hvorfor, men ja. Så gik jeg til motionsboksning, var sammen med venner, og ja, hyggede mig rigtig meget. Men lige nu sidder jeg egentlig bare her, og laver ikke særlig meget. Og så er der nogen, der har spurgt, hvor gammel jeg er, og jeg er 19 år gammel. Og så er der nogen, der godt kunne tænke sig en storytime, og det vil jeg også rigtig gerne lave til jer. Så der kommer lige en sådan hurtig storytime her. Fordi at jeg synes, at videoen bliver for kort af, at jeg har svaret på de her ting her, så det bliver slet. Okay, storytime er, jeg skal fortælle, dengang jeg brækkede mit håndled. Jeg havde billeder på min gamle Facebook, den blev hacket, så jeg kan ikke sætte nogen billeder ind, beklager. Men det skete på efterskolen, den første efterskole, jeg gik på. Min ekskæreste, han skulle gå ned af sådan et gelænder, som var vådt. Han havde sko på, det havde jeg ikke. Og han kunne sagtens gå ned af det her gelænder her. Og det skal siges, det var på en stentrappe. Så han kunne sagtens komme ned, han faldt ikke. Så skulle jeg ned, og så faldt jeg. Jeg gled, og det gjorde bare mega ondt i min arm. Og lærerne gad ikke høre på mig med at sige, den vokser sgu. Altså min arm, den var rigtig tyk, også her. Og så havde jeg brækket mit hånd ned, og det gjorde satme ondt. Og lærerne var sådan lidt, du har ikke brækket, du har bare forstået det. Tag nogle panodiler og gå op og læg dig. Bare sådan lidt, men jeg kan ikke bruge min arm, og der var mig mega tyk, og ja. I dag, så når det er rigtig koldt, så går jeg med en skinne på, fordi at det gør rigtig, rigtig ondt, når der kommer kulde på, og det er mega nederen. Men ja, jeg har ikke ondt i den mere, fordi den er ikke brækket mig. Men ja, jeg prøvede at lave et stunt, som min ekskæreste godt kunne. Det kunne jeg ikke, fordi at jeg er en tumpe og klodset. Så brækker jeg min arm, eller håndled, knogle i håndledet, giver det mening. Og så skulle jeg selvfølgelig på sygehuset og have gips på, og det stinker edderom med klamt, når det skal tages af, fordi så lugter man, som om man har brændt gummi. Fy for satan. Og man føler sig også bare hjælpeløs, fordi jeg kunne ikke engang skære min mad ud selv. Det var bare sådan et, det kunne jeg ikke. Og jeg kunne ikke engang vaske mit hår selv, fordi man bruger jo begge arme og alle de der ting. Og jeg kunne ikke engang gå i stramt tøj, som jeg plejer at gøre, fordi jeg kunne simpelthen ikke, jeg havde ikke kræfter til at hive det, tage det på. Så det var rigtig fucked. Jeg håber, I kan bruge den her lille storytime, plus den anden video. Hej!